Velkommen til den odenseanske forstad Næsby Hoved Broby. Jeg står foran racerkører Allan Simonsens fødehus, hvor han kom til verden den 5. juli 1978. Det er lige her i barndomshjemmet hos forældrene Poul Erik og Hanne og hans 2 brødre Johnny og Benny, at Allan trådte sine barnesko og som enhver anden rask dreng fik interesse for biler. Men for Allan blev det noget helt særligt og enestående. Faderen Poul Erik havde selv haft en fin karriere i go-kart og vandt Danmarksmesterskabet 2 gange. Æblet faldt ikke langt fra stammen, med oktan i blodet, et sjældent gå-på-mod og ikke mindst stort talent, kastede den purunge Allan sig ud i go-kartløb og konkurrencer i alt slags vejr. Han åndede og levede for og på den lokale go-kartbane i hele sin barndom og ungdom, hvor han vandt alt, hvad han kom i nærheden af. Som 15-årig underskrev Allan sin første professionelle kontrakt med Dino-fabrikkerne i Middelfart, og belønningen kom med flere danske og nordiske ungdomsmesterskaber. Det blev krydder som senior med en 4. plads til VM i 1997 og sølv ved EM i 1998. Allan var som 19-årig klar til at tage springet op i de større og hurtige racerbiler, og vejen var banet for en professionel udenlandsk karriere, først i England og siden i Australien. Alt i Allan og forældrenes liv kom nu til at handle om racersport. Til at fortælle om Allan Simonsens korte liv og karriere har jeg allieret mig med faderen Poul Erik Simonsen. Jeg spurgte, hvorfor og hvordan Allans interesse for motorsport startede. Jeg havde kørt lidt go-kart også, og der var han med. Og så fik han, der har ikke været 5-6 år, der fik jeg sådan en lille crossmaskine. Og mine forældre, de havde en landejendom, og der var han meget nede at blive passet. Og der passede det med at kunne køre på den maskine der, det elsker jeg jo. Og når mine forældre var herude, og de skulle hjem, så skulle jeg ind i bilen, og de skulle op i enden af gaden og vende, fordi jeg skulle bare køre. Og når vi kom ned til min far og mor på gården, så når vi kom ned ad den sidste vej der, så skulle jeg styre, selvom jeg ikke var ret gammel. Så sagde jeg, det må du ikke gøre, for det er farmors vej, sagde jeg, så det er hende, der bestemmer, så der måtte jeg godt. Og så der har blevet 10 år, der lånte vi en go-kart og var nede på go-kartbanen. Det fangede jeg jo med det samme og var rigtig, rigtig dygtig til at køre. Og det blev så til, at man har vandt jo det ene Danmarksmesterskab efter det andet, og nordisk mester, og blev nummer 2 til et verdensmesterskab. Og han ville jo køre altid, altså uanset vejr og vind, så skulle vi ned og køre. Og så var det lige meget, om det var koldt eller regn eller hvad. Køre det skulle han, og var dygtig. Og efter go-kart så kørte jeg et år i Formel Ford, og der har kørt kun et år, har blevet dansk mester med det samme, og sammen med 2 andre, der blev de verdensmester for hold. Og så kom jeg til at køre lidt Formel 3, inden jeg begyndte på GT-bilerne. Og der flyttede jeg så til England og kørte der og boede der i nogle år. Og så bagefter var det så en 8-9 år i Australien. Jeg har boet der og kørt. Og da jeg kom til at køre GT-biler, der var der så en englænder dernede, som havde sin Ferrari. Så siger jeg så til Allan, kan du ikke lige tage en omgang i min bil hernede? Nej, det synes jeg ikke har skulle, fordi der var ikke en, der har kendt. Så siger jeg, har vi godt lige se, for jeg har hørt, hvordan han har kørt og sådan og sådan. Og så fik jeg lov til at køre på omgang, og det var en, der hed Lester fra England. Og jeg blev helt vildt imponeret, for det har kørt jo noget stærkere, end han gjorde selv, selvom jeg kun kørte på omgang. Og så kom jeg til at køre for ham i flere år, ved løb, hvor de skulle være 2 på hver eneste gang. Og ham var fast ved i flere år, imens jeg var i England.
Hvad betød hans karriere i Australien? Hvad betød den? Det var nok fordi, at Australien går meget op i motorsport, og der var mange muligheder, både for at tjene nogle gode penge, og løbe altid, og køre de rigtige biler, som han gerne ville køre. Han kørte jo alt dernede også. De sagde jo, at det var manden, der kører alt, overalt og hvor som helst. Han var med til de der store V8, hvor de kører op i bjergene. Han blev hyret til rigtig, rigtig meget. Og så hans store drøm, det var så Le Mans, som også kørte i flere år. Et af de store højdepunkter, det tror jeg nok, det var første gang, han kom til at køre Le Mans. For det er alt drømmer om. Ja, der har været mange biler indover os. Var der en favoritbil for ham? Nej, det tror jeg faktisk ikke, der var. Det har jeg kørt mest i. Det er nok Ferrari, for det kørte jeg meget i England. Men i Australien, der var det alt muligt. Det har kørt meget Ferrari, Porsche, Lamborghini og store V8 og jamen, næsten alt, vil jeg sige, har jeg prøvet. Allan Simonsen havde adresse i Monaco, men var også jævnligt i Danmark, hvor han boede i dette lille hus bag mig i Sallinge på Midtfyn. Han dannede par med Karina, min kusine, og jeg nåede personligt at hilse på Allan et par gange, og kunne godt mærke, at han var meget dedikeret til motorsport. Men ellers var han en meget rolig og fordybende type, der hvilede i sig selv og ikke havde behov for at vise sig frem. Allan havde det faktisk bedst uden for rampelyset. Det kom også til udtryk efterløbende, hvor han hurtigt klædte sig om fra sin køredragt til civil. Han ønskede ikke at skille sig ud. Allan elskede at komme hjem til Fyn, være sig selv og gå lange ture med sin elskede schæferhund Tasso. Og i 2012 blev han far til datteren Mie Maj, der er som snydt ud af næsen på Allan. Allan var meget stolt af sin datter. I 2007 fik Allan Simonsen plads i Porsche-bilen i GT2-klassen i Le Mans og blev sammen med 2 andre kørere en flot nummer 3. Det store og prestigefyldte 24 timers Le Mans i Frankrig blev de næste 6 år det store højdepunkt og sportslige udfordring for Allan i bilerne Lola, Ferrari og Aston Martin, og han opnåede en anden plads i netop Ferrari i GT2-klassen i 2010. Men Le Mans blev desværre også hans skæbne. Jeg spurgte faderen, Paul Erik Simonsen, hvad det berømte franske løb betød, og hvordan han husker den forfærdelige ulykke den 22. juni 2013. Hvad betød det for Allan at køre Le Mans? Jeg tror, det er lidt af en prestige, fordi det er ikke noget, man bare kan melde sig til. Det er noget, man skal gøre sig bemærket til. Altså, man får en invitation, hvis man har gjort det godt. Der er mange, der gerne vil, men det er ikke noget, man så lige kommer til. Hvad var Allan for en slags kører? Kan du sætte ord på nogle af hans forcer? Ja, han gav aldrig op. Og så vil jeg sige, at han kunne læse banen. Han kunne læse de andre kører, hvor kan jeg komme forbi. Og jeg ved også, de kører, han kørte sammen med til Le Mans, de regner ham som en af mellem de 10 bedste i verden. Allans ambitioner, hvor gik de i retning af? Jeg tror ikke, at han kunne sådan set ikke komme højere op, som han var, for han kørte jo i de rigtige biler og de rigtige løb. Han kunne ikke komme højere op i det, vi kalder GT-biler, som er lukke racerbiler. Men hvor langt kunne han have drevet det? Der var flere, der vi skrev kontrakt med ham. Vi fik også, efter han gik bort, der kom der simpelthen tilbud fra flere fabrikker, at han kunne køre, både i Amerika og i Europa. Men Formel 1 var ikke på tapetet? Formel 1 var på tapetet en overgang efter formelbilerne, da der var en dansker, der vi købte Renault Formel 1. Det gik ved skalt med nogle investeringer og sådan noget, for ellers så var det meningen, at han skulle køre der. Men Formel 1, der skal du have masser af millionerne for at komme ind. Han havde talentet til det.
Helt sikkert. I var til stede dernede i 13. Ja. Hvad skete der? Flere forskellige ting. Det blev regnvejr. De havde malet nogle køber, og maling og regn, det gør det glat. Og der var nogen, der lige var snort rundt foran ham. Jeg mener, der er sket et eller andet teknisk, fordi den drejning af bilens tog ser ikke rigtigt ud. Og så rammer han silans ind i et træ, og der var lavet en dækmur, som man gør, banen skal være sikker at køre på. Franskmændene de her så ikke lige nøjagtigt sat dæk op. De sidste 5-6 meter, som de skulle have gjort, så havde træet været. Så dem, der har godkendt banen, vil jeg sige, har lidt skyld i det. Og jeg mener også, at han havde den hurtigste tid under træningen dernede, op til det sidste Le Mans-løb. Allan Simonsen havde aldrig tidligere været involveret i en ulykke som racerkører, og havde for den sags skyld aldrig smadret en af sine biler. Men den 22. juni 2013 kl. 15.09 lokal fransk tid gik det dødeligt galt. Kun 9 minutter inde i løbet og på tredje omgang mistede Allan Simonsen kontrollen over sin Aston Martin racer ved udgangen af Tetra Rouge-svinget, forulykkede i høj fart og ramte med førersiden ind i et træ. Allan Simonsen var forsvarsløs over for den voldsomme G-kraft ved kollisionen. En G-kraft på 6-8 er nok til at besvime. Allan mødte en G-kraft på mellem 70 og 80. Alt blev revet fra hinanden i organerne, og han kom aldrig til bevidsthed og døde af indre kvæstelser. Le Mans-løbet blev dog gennemført. Den danske racerkører Tom Kristensen vandt senere løbet og dedikerede sejren til hans gode ven Allan Simonsen. Den her sejr, der var til Allan Simonsen. Vi slutter på kirkegården i Næsbyhoved Broby i Odense og ved Allan Simonsens gravsted. Hver dag bliver der lagt friske blomster. Allan Simonsens tragiske og alt for tidlige død sendte rystelser igennem hele sportsverdenen. Familie, venner og kollegaer og fans fra hele verden var i sorg. Allan Simonsen blev begravet fra Odense Domkirke den 2. juli 2013 og blev 34 år gammel. I dag er der opsat en større mindesmærke på Le Mans-banen. Der er løb og løbspokaler opkaldt efter ham både i England og Australien. Og Le Mans starter hvert år med 1 minuts stilhed til ære for Allan. En privat organisation sælger sågar klistermærker til biler, der hylder og minder Allan. Alt overskuddet derfra går til friske blomster på graven. Gravstedet bliver hvert år besøgt af tidligere kollegaer og fans fra hele verden. Allan Simonsen vil aldrig blive glemt. Ære være Allan Simonsens minde.